Arkenudstillingen med kobrakunst har været en stor succes, og det har skærpet interessen for kobrabillederne, ikke mindst for dem, der køber dem. Det er nemt at blive fascineret af kobrakunstnerens kraftfulde og ekspressive farverige udtryk, som det blandt andet kommer til udtryk i dette billede af Carl Henning Pedersen fra 1913, som hedder Rød Eksplosion. Netop det ekspressive, de stærke farver og det nærmest mytologiske indhold er kobramalernes særkende. På Arken kan man i øjeblikket se en større udstilling med kobramalere. For mange er det selvfølgelig en stor oplevelse, men for nogen er det ikke nok. De må simpelthen eje et kobramaleri. Det er der også råd for, blandt andet her på en af de større auktioner i kunsthallen, hvor man kan købe ikke færre end 239 forskellige kobraværker. Der har jo været meget omtale af kobrakunst og kobraudstillinger. Er det noget, I kan mærke på efterspørgselen? Det må vi se her på auktionen. Vi har i hvert fald kunne mærke det under eftersynet. Jeg har sjældent set så mange mennesker på et eftersyn, og vores kataloger er stort set udsolgt. Og selvom vi har taget 200 kroner for et katalog, så er de blevet revet væk i en rasende fart. Så forhåndsinteressen er stor, og nu må vi se, om pengepungen så også er stor nok. Kan I mærke, at den udstilling, der er i øjeblikket på Arken, at den skaber en øget interesse for kunsten? Det må man nok sige ja til, fordi vi har da mange kunder, som har været vores eftersyn, og som tager til Arken bagefter, eller har været på Arken først og kommer ind her, og måske tager tilbage til museet og kigger en ekstra gang. Ikke? Der kan man ikke købe tingene, det kan man her, så sammenligner man lidt, ikke? Er det en god periode, er det et godt billede, hvordan var det for eksempel i forhold til det, vi så ned på Arken. Ikke? Så helt klart, altså, der bliver jo stået på trummen for grupper nu, ikke? Så der er jo virkelig altså, en trafik frem og tilbage. Hvordan foregår auktionen sådan rent praktisk? Hvem starter med at byde og sådan noget? Ja, det er der forhåbentlig mange, der gør. Det er jo svært at vide, men der vil være måske 300-400 mennesker i salen, når vi starter kl. 6. Og som jeg nævnte før, nummer 1 virker som om, at det er et nummer, som mange er faldet for. Så der vil jo sikkert være en livlig budgivning, men om det bliver bag os i salen eller forrest eller på en telefon, at budene starter, det er svært at sige. Det er jo altid lidt spændende, fordi man har nogle forventninger, bliver de indfriet? Eller, altså det er sådan en spændende situation, når man starter auktionen. Er det de rette mennesker, der nu er kommet? Har vi nu fået katalogerne ud til de rigtige kunder? Og er de så også interesserede i de arbejder, som vi nu synes er de penge værd, som vi forhåbentlig får ind? 330.000. Nummer 360.000. 360.000 er budt. Der er budt 360.000. Hvem byder? 365.000. 370.000. 370.000 er budt. 370.000. 370. Første, anden og tredje gang. Det er deres 370.000. Er det sådan nogle nye ting, der kommer frem, når man indkalder til sådan en aktion her? Det kommer lidt på, hvad du forstår ved nye ting, ikke? Altså jeg vil sige, det er måske nye gamle ting, der kommer frem. Altså et eksempel, Heop skraldereliefer har været ude af markedet stort set i de sidste 10 år. Er en sjældenhed, mange af dem er gået til i tidens løb. Dem har vi altså fået 2-3 stykker af her til denne auktion. Og det kan man sige, det er nyt, selvom det er gammelt, i forhold til, at hvis vi ikke lavede en kobra-auktion, så havde det været svært at overbevise kunderne om, at det var et fornuftigt tidspunkt at sælge på. Så kan man sige, det er nogle ting, som er dukket op specielt i det her jubilæumsår. Er det sådan, at det er alt, hvad der hedder kobra, der kan sælges i dag? Nej, altså ikke alt kobra og ikke alt kunst kan sælges. Kunderne er blevet meget kvalitetsbevidste. Det skal være et godt billede af en god kunstner, eller en god skulptur af en kunstner. Altså man kan ikke sælge hvad som helst. Altså folk er blevet meget kvalitetsbevidste, meget kredsende, og det kan man se igennem de sidste 10 år, at det er en tendens, der er blevet forstærket yderligere. Og det mener jeg er sundt for markedet. Er der et eller andet certifikat med, når man køber et billede, eller kender folk det bare så godt? Nu kan man på, hvilken kunstner. Altså, Jorns produktion er jo godt beskrevet i flere værkfortegnelser, ikke, hvor der er gengivet af det pågældende billede og beskrivelse, om det har været udstillet osv. Der refererer man i kataloget netop til et bestemt værkfortegnelsenummer. Og på andre kunstner, hvor der ikke er lavet værkfortegnelser, så garanterer vi som auktionshus, at det vi sælger er den ægte vare, indtil noget andet skulle blive bevist. Så vi står som garanter for, at det vi har hængende i vores eftersynslokale, det mener vi også er, hvad vi har beskrevet det til at være i kataloget. Starter man på en mindste pris?
Det gør man ikke. Altså, hvis et billede er vurderet til 25.000, så vil man typisk få nogle bud omkring 10.000 kroner. Man starter, det er sådan lidt forskelligt, men en tredjedel af vurderingsprisen, halvdelen af vurderingsprisen, der vil de første bud som regel falde. Ikke? Altså, jeg plejer altid at en ting til 25.000, starte med at spørge om nogen, der byder 10.000, og det vil der som regel være, hvis det er en god og fornuftig ting, så vil budene starte der, og så vil det jo gå med 1.000 kroner, 2.000 kroner ad gangen, og så forhåbentlig til vi når de 25.000 på den ting, og også gerne lidt mere. 120.000 in the back, 120.000, 125 in the front, 130. 135,000, 140,000 now. 140 at the back, 140,000. 140,000 at the back, 140,000, 145,000 in new buyer. Ny køber til 145,000. 145,000. Stående 145,000. 150,000 er budt. 155,000 er budt. 155,000 er budt. Stående her. 155,000. 155.000 er budt. Første, anden, tredje gang, så går det for 155.000. 155.000, deres 155.000. 155.000.